Gå så. Gør hvad er den? Han er fin. Hvor er den henne? Gør hvad? Sit. Ja, tak. Må jeg få den? Tak skal du have. Sit. Et. Ja, det var flot. Klar? Klar? Den der. Det er fint. Vi prøver igen. Sit. Tæt på. Vi prøver igen. Sit. Det var flot. Det var godt. Der er en til. Godt. Ja. Ja, det var godt. Må jeg få den? Tak skal du have. Sit. Den være. Den der. Ja, det var godt. Ja. Ja, det var godt. Ja, det var godt. Må jeg få den? Ja, det må jeg ikke. Det må jeg ikke, hva'? Slip. Ikke den her gang. Var du stærk? Du fik den. Vær stærkere. Det. Ja. Hvad er den? Den der. Jo, hvor er den? Der var den. Ja. Det der. Ja, den. Skal da ikke stille i legetøj, vel? Ja, skal du lige blære dig? Nu er jeg den. Sit. Sæt. Til dig. Ja, det var flot. Smid til kameraet, nu slutter vi. Sit. Kom ind til kameraet.